Vi skal her se på, hvordan man kan lave lineær regression i WordMat. Og jeg vil gøre det på tre forskellige måder. I første eksempel her, der har vi en tabel allerede opgivet med tre x-værdier og tre y-værdier. Og så kan jeg gå ind og markere den her tabel, eller alle værdierne her. Og så går jeg op i WordMat, og så vælger jeg regression. Og da det er lineær regression, jeg vil udføre, så trykker jeg på lineær her. Og så får jeg min lineær regression udført her, og læg mærke til, at vi har også forklaringsgraden stående her. Det var altså, hvis vi havde en tabel allerede opgivet i et dokument. Vi kan også komme ud for, at vi ikke har tabellen på forhånd. Det man så gør, det er, at man går op i WordMat, så vælger man igen her regression og lineær regression. Og da der ikke er nogen værdier, der er markeret allerede, så spørger WordMat, hvor mange punkter man har, altså hvor mange x og y værdier man har. Og lad os forestille os, at vi har 4. Så skriver vi 4 her og trykker OK. Og læg mærke til, så har vi fået en tabel her, hvor vi så selv kan skrive vores x værdier ind og y værdier. Og så kan jeg markere, ligesom jeg gjorde før, og gå op igen og lave regression og lineær regression. Og så får jeg resultatet her. Det var altså når jeg, den måde, man kunne føre, vise eller lave lineær regression. Vi kan jo også komme ud for, at vi gerne vil se grafen. Det har vi ikke her. Der har vi kun selve regressionen og resultatet på regressionen. Men det kunne også godt være, at vi vil se en graf. Og det kan vi også godt gøre, fordi så går vi altså op igen her i WordMat og tager regression her. Men så vælger vi Excel-regression. Og så kommer der et Excel-ark frem her. Og så kan jeg altså skrive min x og mine y-værdier ind her. Som jeg har gjort her. Og så kan vi se, så har vi allerede noget af en graf herovre. Det næste, jeg så gør, det er, at jeg så vælger regression. Og jeg vil gerne have en lineær regression. Jeg skal lige inden jeg gør det her, så skal jeg lige markere mine punkter her. Og så vælger jeg regression. Og vælger lineær regression. Og sørge for, at der står vis ligning, det er jo forskriften, og vis forklaringsgraden. Og så kan jeg skrive luk, og så kan jeg lige flytte det her over her, og så kan jeg se, at min forskrift kommer til at hedde y er lig med 2,1x. Og hvis jeg så vil have den over i mit Word-dokument, så kan jeg vælge her, mit klippeværktøj. Gå ind og klip det her ud. Og så kan jeg hoppe tilbage til mit Word-dokument og sætte grafen ind her. Så det var altså nogle forskellige måder, man kan lave lineær regression på i WordMat.